er jo sådan en vekselvirkning mellem at holde bredden i spillet, prøve at isolere og få bolden, så han kan komme i en 1-mod-1 situation. Ingenting her, Elit. Til gengæld, det er Francolino og netop et oplæg af Dario Osorio. Marko Divkovic, der ikke som den første Brøndby-spiller i kampen, vel at mærke spark for skub i ryggen, men det er jo altså seniorfodbold, det her. Det får du altså ikke frispark på. Og Francolino Osorio, og det er jo ham, de skal spille ind. Det er derfra, vi snakker om, kreativiteten skal komme. Stor fejl af Brøndby her. Men den her kamp... Og vi har set, hvad? 3-4 af de her situationer, hvor Brøndby-spillerne har klokket lidt i det. Og garanteret, vi ved jo også, at når han først skal ud til skærmen, dommeren, så er der altså ofte noget om snakken. Frisparket behøver han jo ikke kigge igennem, for offside er der på den første aflevering. Målet fra Francolino er annulleret. Francolino godt ned i banen. Bolden op efter Charlis. Suzuki fra Lerværke. Oliver Sørensen på jagt. Rømer ned i en glidende. Det er godt arbejde ellers, men det bliver alligevel Suzuki, der stjæler bolden. Og overskrifterne. 2-0 til Brøndby. Et drømmemål af Yuito Suzuki. Vi har lige siddet og talt om Osorios sparketeknik, og så lægger japanerne altså den her ind. Ja, hvad er der? Der er vel 25 meter, og Løssel spræller, men kan ikke komme ud til den. Men altså, hold da op. Hvad skal vi sige til det her? Altså, han giver med en lille gave her på Brøndby Stadion. Suzuki, hold nu op. Et langskudsmål. Og den her cool måde at fejre det på. Det er som om, man næsten ikke kan tro det selv. Fuldstændig vanvittig fodboldkamp, vi har fået se det igen. Serveret. Altså, den her løse her er det jo ikke i nærheden af at være en chance. Men det gør han det til. 2 træk. Ser hvilket hjørne han skal placere bolden i. Og så er det jo så den største selvfølge at Oliver Sørensen med hjørnesparket. Det ligger fint derinde, når det bliver en reducering af Mads Bæk Sørensen. Så skete præcis det, som vi har talt om. Fyldt på med masser af bolde, og den her scoring, den bliver ikke annulleret for hverken det ene eller det andet. Og så er de altså tilbage i det opgør her midt.